Verbalsubstantiver kan man kende på følgende 4 endelser. Altså, det er noget, der ender på ing eller ning, else eller selv, tion eller sion eller øn. Det kunne være sådan noget som omstilling, det kunne være undersøgelse, det kunne være ekspansion, det kunne være køren eller gåen. Verbalsubstantiv betyder egentlig udsagnsords navneord. Er I med på det? Det er et udsagnsords navneord, det vil sige, der gemmer sig i verbalsubstantivet, som er et navneord, der gemmer der faktisk sig et rigtig godt udsagnsord, som vi skal have pillet ud af substantivet og gjort til et aktivt udsagnsord i stedet for. Så i stedet for at skrive ministeriets embedsmænd foretog en undersøgelse, så skriver vi, hvad skriver vi i stedet for? Undersøgelse, det er det grumme verbalsubstantiv. Hvilket verbum gemmer der sig der, Mads? Ja, undersøgte, og så videre, ikke også? Vi kan bruge sådan noget som professoren forestod introduktionen til biokemi. Jeg kunne skrive professoren introduceret til biokemi. Det vil sige, i verbalsubstantivet, der gemmer der sig et kendt lille verbum, som vil ud, og som vil bruges aktivt af os som afsender. Giver det mening? Altså verbalsubstantiven, dem finder vi, altså jo højere vi kommer op i den faglige kommunikationsrækker, og helt op i den videnskabelige kommunikation, der bruger man rigtig mange af de her verbalsubstantiver. Og det er der ikke noget galt i, når vi taler akademisk sprogbrug, fordi det er ligesom det sprog, som bliver brugt i den sammenhæng, som fungerer der. Og når vi skal kommunikere til den interesserede, men forudsætningsløse læser, så skal vi prøve at se, hver gang vi har et verbalsubstantiv, som kan ende på de her stavelser her, så prøver vi at gå ind og se, om vi kan finde det aktive udsagnsord.